her store kamp på BIW Junior. I dag skal der kæmpes om Danmarksmesterskabet. Velkommen til den her store kamp. Nu skal vi tage i gang. Vi starter med Scary Nico Xavi. Og her kommer han så. Han er fuldkommen klar til den her store kamp om Danmarksmesterskabet. The Spiders. Og her kommer han. Han ser også ud til at være meget klar. Her har vi ham jo. Med denne store kamp. Nico han starter godt ud. Og The Spiders vælter. Han bliver væltet fuldkommen til jorden, The Spiders. Godt spark fra Scary Nico Xavi. Rigtig godt spark endda. Så kæft. Og lad os se, hvad der sker. Vi lever. Han vælter ham. Og han pinder. 1, 2. Han kigger ud. Og han bliver væltet, Scary Nico Xavi. Han bliver væltet til jorden. Spark til benene. Scary Nico Xavi. Han er sådan. Scary Nico Xavi vælter fuldkommen. 1, 2, 3. Han vinder. Det er ret forkert der. Scary Nico Xavi, kom herned. Du har vundet. Hvordan er det at have vundet denne fantastiske kamp? Det er vildt. Det er lækkert. Ja, fantastisk. Bælte, ja. Her har vi det smukke bælte. Jeg overrækker ham her. Og viser lige frem til publikum. Den nye Danmarksmester.